billetter til YouTube og mit helt nye liveshow på comkeen.dk. Launch into Space Simulator. Velkommen til. Jeg håber, jeg stadig vil med min. Den er rigtig, rigtig god. Det hele starter med. Vi lige gør sådan der. Og så er vi i... Det er overhovedet ikke rummet, det der. Okay, vi har meget arbejde foran os. Okay, så vi skal samle stjerner sammen. Og vi har $10, og det betyder, at vi kan hatche vores første pet. Hvorfor skal jeg have et pet med? Jeg skal ud i rummet. Jeg skal ikke have noget kæledyr med. Tap to hatch. Okay, men vi starter med at få et episk pet. Sådan, så er vi ligesom i gang, altså. Så er vi ligesom i gang. Hvor den henne? Så samler vi dem her sammen. Får vi alle de her stjerner. De hvide stjerner er bedre af en eller anden grund. Og så launcher vi. Den her gang kommer vi op i skyerne. Jeg ved ikke helt, hvad det der betyder. Er det Max, eller? Vi er ikke engang forladt jordens atmosfære endnu. Jeg skulle have købt en faldskærm. Så fik vi penge. Okay, vi fik pengene. Og dem så samler vi flere stjerner. Er en eller tutorial i gang lige nu? Vi skal den op på 100%. Jeg ser det. Så launcher vi. You ready for this? Joink! Vi krydser de første... Et eller andet. Okay, vi har krydset den første verden. Vi er forbi den første verden nu. Okay, så kan vi unlock en level 2 her. Nice. Skip launcher. Nej. Vi skal opgradere dem alle sammen. Så hatcher vi lige 2 pets. De koster 10. Det koster billigt, mand. Hatch 4. Det koster Robux. Skal vi ikke have. Får vi lige en episk... Nej, det gjorde vi i hvert fald ikke. Får vi lige en episk mere den her gang? Nej, det gjorde vi i hvert fald ikke. Okay. Så får vi lige en episk den her gang? Nej, det gjorde vi heller ikke. Okay, men hvad er det, de her pets gør helt præcis? Det er lidt tvivl om. Hvorfor får jeg ikke en episk igen, altså? Okay, men vi kan merge den der, tror jeg. Nu har vi 3 ud af 4. Merge dem. Vi skal have 4, eller? Okay, så får vi bare lige en mere. Ikke nogen problem. Det var ikke det. Yes, der var den. Så kan vi merge vores kittens. Merge Renos. Merge. Hvad sker nu? Det skal ikke det der. Hvor er den nye henne? Koster det penge? Merge. Det koster diamanter. Det koster diamanter. Det er fint nok. Nu bruger vi pet. Der er en lille stjerne herovre, mand. Jeebus. Vi så ikke, hvad den gav. Der er en lille stjerne. Okay, det gælder om at få de lille stjerner. Det tror jeg helt sikkert. Okay, jeg tror, petsene gør, at man samler stjerner hurtigere. Og så gælder det om at få stjernerne op på 100%. Og så launcher man. Ikke også? Så launcher man. 10.000 point til the moon. Det er sgu da ikke min, det der. Okay, fedt nok. Det er min der. Sådan der. There we go. Ses. Og vi blæser. Hvor jeg kan tap. Så lager vi et boost. What? Det fattede jeg ikke før. Har vi helt sådan kunne det? Vi fik high score, og vi tjente penge. Very, very nice. Okay, jeg skal nok vente med at slå boosten til, tror jeg. Selvom vi nærmer os månen der, kan I se det? Alright. Alright, alright, alright. Okay, vi har næsten gjort det. Nu prøver vi lige at se, hvor højt vi kommer. Hvis jeg venter med at slå boosten til allersidst, ikke også? Tap for overdrive der. Oi. Okay, jeg ved ikke, om den gjorde noget. Jeg er lidt tvivl, om det gjorde noget, men nu samler vi lige flere der. Vi skal nå månen nu. Jeg skulle ikke nok til at nå månen nu. Giv mig nu bare nogle flere stjerner, mand. Okay, vi har 5.000 point nu. Ikke fordi vi kan købe federe pets eller noget, så jeg ved ikke, om det giver mening at købe flere pets. Men vi kører. You ready for this? Joink. Ja, nu prøver vi bare overdrive til at starte med. Okay, jeg tror overdrive til at starte med er meget bedre. Vi skal bare overdrive så hurtigt som muligt, jo. Vi er halvvejs til månen nu. Alright, please see, vi kan opgradere vores launch. Vi kan opgradere vores launcher nu. Like this. Okay, hvad gør den her? No, okay, det var ikke mening, Launch the thing, man! Vi er så tæt på at komme op på 6.500. Nu prøver vi bare at tabe med det samme. Så får vi max boost, og så kommer vi over 6.250, ikke også? Det er så tæt på, og så alligevel. Så langt fra, man. God damn it. Vi kører dobbelt stars, for lige nu har vi 0 stjerner. Hvis jeg kan få det dobbelte af 0 stjerner, ikke også, så vil det bare være super fedt. Jeg ved ikke, hvordan vi får flere stjerner, men jeg skal psyko meget bruge flere stjerner, ikke også? Så hvad for en af dem er det her min? Det er min der! Let's go, og så boost med det samme! Yes! Og vi er så tæt på månen! Jeg kan næsten smage månen herfra! Okay, vi er tæt på månen nu. Vi er sygt tæt på månen. Hvad unlocker? Ramte vi månen? Ramte vi månen? Hvordan kan vi ramme månen med en slangebøs? Vi har fået 150 stjerner. Det kan vi godt bruge. Hvad sker der lige nu? Jeg synes, vi falder den forkerte vej. Lad os lige boost. Okay, vi booster nedad. You just unlocked the galaxy moon egg. Okay, så vi har unlocket en ny æg lige nu. Vi har lige fået noget fedt, ikke også? Hvor køber vi ny æg herovre? Er det herovre? De koster 1000 kroner stykket. Okay, fordi nu kan vi merge. Vi har 150 af dem her. Vi kan ikke købe... Og man kan ikke købe flere af dem. Okay, fint nok. Det er vi lige glad med, lige. Giv mig en episk eller derovre, please. Det var ikke det der. Vi fik en sten. Okay.
Okay, vi fik en rum... blæksprut. Og en sten mere. Vi skal have 4 sten, så kan vi merge. Eller 4 blæksprutter, så kan vi også merge dem. Trist. Kan vi købe en mere? Damn it! Okay, vi skal bruge flere penge. Give me more monies, please. Let's launch this thing. Så bare fuld tro på med det samme. Yes, here we go. Vi kan komme op til nummer 2. Okay, vi har klaret de 2 første. Og vi er lige startet. Vi har ikke engang... Og vi har glemt at... Og vi har pelsene på. Og vi klarer 3! Lige præcis 3! Nicely done. Og jeg så får 4.000. Okay, så giv mig lige nogle flere æg, mand. Vi fik en Lunar Moth. Den er episk. Det er også fedt nok, men det var ikke det, vi ville have. Vi har 2 Lunar Moth. Okay. Okay, det kan være, det ikke bliver sten, vi merger. Okay, det bliver sten, vi merger. Men stadig ikke også. Okay, okay. Vi kan merge sten nu, tror jeg. Lad os lige equip best. Vi kan merge sten nu. Sådan der. Den her gang har vi... Så får vi blæksprutten. Jamen, vi har 4 blæksprutter så jo. Dem skal vi kun bruge 3 for at merge. Okay, fedt. Så fik vi en Lunar Moth. Kan vi merge Lunar Moth'en? Nej, kan man ikke. Okay, det er altså fedt. Vi har... Okay, så den her verden har vi bare ånet nu. Vi har allerede de 3 bedste pets, man kan få. Og vi er klar til næste launcher. Som er... Nu får vi endelig en rummarket. Vi kan faktisk unlock næste os. What? Okay, vi er allerede unlocket. Er jeg i den lige nu, eller hvad sker der? Jeg er lidt i tvivl. Jeg hænger fast udenpå. Okay, det er et dårligt design, det var bare til. Hvis det havde været rigtig fedt, så havde vi været inde i den. Vi hænger fast udenpå. Men det her, det er hvad 3 Lunar Moths kan gøre, åbenbart. Det er også lidt vildt. Okay. Hvor mange penge får vi for det her? Fik vi lige 1.000? Der er ikke nogen grund til at bruge dem. Der er ikke nogen grund til at købe flere pets. Vi har de bedste pets, man kan få. Ej, okay. Lad os opgradere den her. Ja. Vi kan opgradere den igen, mand. Okay. Jeg ved ikke, skal vi have flere stjerner? Giver det mening? Jeg er ærligt oprigtigt talt lidt i tvivl om, hvad stjernerne gør. Jeg tror, vi hopper højere med dem, men jeg er ikke sikker. Vel, min moth render rundt og samler stjerner for mig. Så behøver jeg ikke selv gøre det jo. Fedt nok, så lad os lige tage til The Ice World her, fordi jeg føler, det er den, vi er nået til nu. Let's go, go up and away. Boost fra starten af. Okay, vi skal også prøve, at vi flyver ind i isplaneten nu, tror jeg. Vi gør det, ikke også? Skal ikke se, vi stopper lige for... Okay. Stoppede vi lige foran den? Nej, men vi har unlocket den her, ikke også? Skulle til at gå amok. Jeg skulle til at gå fuldstændig i banjo, mand. The Dino World kræver en rebirth. Okay, lad os lige prøve at flyve op og se, hvad der sker. Booster vi lige. Hvor mange... Hvordan... Jeg ved ikke, hvordan man får rebirths. Vi er lige startet. Det koster en rebirth at få den næste. Jeg har Lunar Moth. Jeg har de bedste pets, man kan få. Jeg skal ikke have nogen rebirth, mand. Okay, men kan jeg købe nye pets her, eller? Nej. Okay, Frozen Egg kan vi købe. Den der kan jeg ikke købe. Kan jeg købe dem herovre? Nej. Hvorfor kan jeg kun købe Frozen Egget? Der hænger os på dem alle sammen. Det giver ikke nogen mening. Det er fint nok. Vi køber Frozen Egg. Det skal ikke være sådan. Nej. Køb Frozen Egg. Hvad koster de? Står der ikke. Okay. Nu hatcher vi lige noget fedt her, ikke også? Vi hatcher en legendarisk pingvin til at starte med. Lad os lige prøve at se, hvad den er. Den er 200. De der moths stinker nu. Den er 200, mand. Jeg så ikke, hvad de kostede. Det er også lige meget. Jeg bruger alle pengene på det der. En arktisk hundevalp. Ja. Giv mig den, mand. Der var 1% chance for det. Det er jo sindssygt. Jeg ved ikke, om der står, hvad de koster. Det er også lige meget. Vi har 2 arktiske hunde. Vi har en legendarisk pingvin. Og så tager vi lige raketten op i universet. Og vi booster med det samme for max power. Yes. Okay, vi rammer forbi nummer 2, tror jeg. Nemt forbi nummer 2. Er det der de penge, jeg får, eller? Hvis jeg får 350.000 nu. Vi rammer også forbi nummer 3. Holy moly. I like this very, very much. Hvor mange penge får vi så her? Vi får ikke 436, vel? Okay, vi har 45.000. Okay, det er fint nok. Det er fint nok. Jeg vil have flere pets. I need more pets. Så nu er den unlocket. Okay, den var måske bare bugget før, eller? Arctic Poppy, 4 af dem, så kan vi unlock en legendarisk ting mere. Det kan vi nu. Merch. Vi skal kun bruge 3. Goddammit. Den gav plus 100. Lad os lige få den her merchet. Merch. Nice. Okay, men vi har en af de allerbedste og 2 af de næstbedste. Det er en god start. Altså. Og vi kan unlock en level 9 ting her. Vi kan faktisk også unlock en level 10 ting. Okay, så den her sender mig i luften på... Den her bryder mig ikke om, den her. Der kan jeg bedre lide raketten, det må jeg bare sige. Lad os prøve at se, hvor højt op vi kommer her. Vi er stadig ved at komme op i fart. Har vi max fart nu? 625, please. Yes, there we go. Sådan. Okay, tæt på 750.000. Hvad sker der, hvis jeg trykker back her? Fik jeg så ikke noget ud af det, eller? Dammit! Jeg tror stadig, det er fint. Jeg tror, vi kommer op til 625 igen. Det gør vi.
Sådan der. Sådan der. Hvad er det her? Ah, vi er på verden 2. Vi er på vej til verden 3. Nice. Okay, jeg ser det, jeg ser det, jeg ser det. Og nu kan vi købe det næste æg. Det koster til gengæld 30.000. Okay, så får vi lige en guld arktisk poppy. Det er den dårligste, vi kunne have fået, men det er fint nok. Vi fik en... Okay, der var kun 10% chance for. Finder, så lige nu er vi på 450 i pet power. Det er nice. Det kan vi godt lide. Det kan vi godt lide. Vi kan level vores ting op igen, altså. Here we go to the max. To the max power. Okay, vi skal forbi 750.000 den her gang. 750,875. Åh, det er tæt på, mand. Gør vi... Ej! Seriøst! Det kunne ikke være tættere på, det der. Det er fint nok, at vi kan købe 3 nye af de gode æg, nemlig. Så det er det, vi gør. 1. 2. Ja, ja, det er fint nok, det er fint nok. 3. Ja, det er fint nok, det er fint nok. Det er fint. Det er okay, ikke også? Det er okay. Merge the thing. Nice. Ja, 150. Okay, så den her, den kan vi ikke merge, vel? De koster 8. Jesus. Christ. Jeg er nødt til at slette alle de andre. Hvordan sletter alle de andre her? Sådan der. Delete the things. Okay, resten. Det er bare et spørgsmål om at tjene nok penge nu. Vi skal bare nok monetas. Vi skal nok til en rebirth. For det er det, vi skal nu. Level 12 raket. Unlocked. Very nice. Jeg er klar. Og vi booster med det samme. Sådan der. Jeg tror, vi kommer til at skyde hele vejen op til planeten nu. Vi blæser ind i planeten. Vi skal bare have en rebirth for at købe den, tror jeg. Hvad, kommer vi ikke helt op, eller? Det er så tæt på, mand. God freaking dammit. Jeg booster så hurtigt jeg kan. Jeg tror nemlig, det her godt kunne blive den, hvor vi går hele vejen. Vi slår i hvert fald... Det var vores sidste high score. Vi blæser forbi den. Sådan der. Vi har nået en omgang nu. En omgang rundt om universet, eller hvad sker der? Okay, så tjener vi 100.000 på. Okay, og vi unlocker en ny raket. Okay, fedt. Men for rebirth, der skal vi have 1 million. Alright. Hvad er mythic? Hvad gør den her? Ah, det er det, jeg får. Så rebirth for en mythic og 2 gange penge. Let's go, man. Er I klar? Vores første rebirth. Okay, your stars reset, you keep everything else. Let's go! Det er den første rebirth animation, jeg har set! What? Rebirth level. Uno. Okay, så får vi et... Det der pet, det er sindssygt. Så det der reset er vores power her. Vi har fået... Holy moly, prøv at se det. Så man lige mig. Hvem har købt den der store fede lama, der står der midt i det hele, mand? Vent et... Jeg kan slå den. Kan alle slå lamaen, eller? Lidt forvirret, hvad skal jeg lave? Det var... Alle kan åbenbart slå lamaen. Hvis vi slår den 700 gange, så... Jo, jeg har quest nu. Det er sgu da ikke før. Arno, vi skal smadre den her lama, ikke også? Smadre den her lama. Min pet skulle gerne samle stjerner i mellemtiden. Eller slår de på den, gør de det? Det ville være federe, hvis de samlede stjerner, men okay. Jeg er med til at smadre den, så samler jeg stjerner imens, ikke også? Okay, lamaen er næsten død. Hvad sker der, når man dræber lamaen? Er det et stort spørgsmål? Please, 2 millioner stjerner. Der kommer røde stjerner. Der kommer diamanter. Here we go, og vi skal bruge diamanter til at merge stuff. Åh, hvad er det herovre? Er det en klump af diamanter, det der? Okay, det var 10 diamanter. Okay, det var meget nice. Så okay, det var meget fint. Men god freaking damn it, man. Vi skal bruge så mange stjerner, for efter vi har rebirthet. Vi er ikke engang halvvejs endnu. Hvor højt kommer vi op nu? Kan vi nå til Dino World nu? Vi vil gerne bare direkte videre til Dino World, ikke også? Let's go, game. Det kan vi ikke. Arh, så tæt på, mand. Skal I hjælpe dig, hvis jeg køber et æg? Var 0,1% chance for et eller andet sindssygt. Den får vi så i hvert fald ikke. Det er helt sikkert. Men vi kan gøre det en gang til. Det fik vi heller ikke. Fedt nok. De giver 100. Det ændrer jo ikke på noget. Kan jeg merge dem? Så på 3. Goddammit. Dino World. Here we come. Jeg har rebirthet for det her øjeblik. Nu blæser den mig hele vejen op til Dino World i godt spil. Lidt i tvivl om den gjorde. Det gjorde den. Nice. Er I klar til en helt ny verden? Fyldt med dinoer. Okay, så det her, det er dino-verdenen. Hvad er det der for en scroll, der kommer derovre nu? Hvad gør den her? Det er min daily quests. Så claimer jeg rewards. Okay, jeg har fået et spin. Et spin på hvad? Jeg er klar til at se mig spinne noget fedt. Vi fik et spin mere. Altså... Vi fik en skip. Okay, så en skip kan vi bruge herover, tror jeg. Jeg har ikke flere spins, vel? Jeg kan i hvert fald ikke bruge Robux på det her. Det er helt sikkert. Vi har fået 2 skips. Okay, fint nok. Fint nok. Vi kan godt bruge skibsene. Har vi skibet, eller? Jeg tror, vi har skibet. Okay, vi har skibet. Launcher nummer næste.
Jeg er lidt tvivl om, de her launchers overhovedet gør noget, eller om det er rent æstetisk, fordi jeg synes ikke, de ændrer på, hvor højt vi rent faktisk flyver. Vi kommer ikke engang ud af atmosfæren. Vi kommer ikke engang ud i rummet. Spillet hedder Launch Into Space, og vi launchede 100 meter op i luften. Okay, så vi har 500.000. Hvad kan vi købe for 500.000? 300.000 for et pet? Og sindssygt spil, det skal også være noget fedt. Det var det ikke. You just unlocked the golden dino egg. Hvor er den henne? Åh, den er god! Okay, vi skal have flere pets. Så den, vi fik, da vi rebirthede, den er fuldstændig ligegyldig nu. Den er fuldstændig lige meget. Vi får psykopat meget federe pets af bare alt muligt her. Okay, så hver launch giver lige nu på den anden side af 500.000. Og det betyder, at vi har penge nok til at købe 2 æg nu. Og uanset hvad vi får, så er det bedre end det, vi har. Gør vi en gang til. Ocelot, fint. Og dem kan vi merge, kan vi ikke? Og ja, vi bruger ikke engang vores mythic mere. Den var sygt meget bedre end alt det, vi havde. Vi bruger den allerede ikke mere. Til gengæld får vi denne her. Merge the thing. Så bruger vi vores mythic igen. Nå, fint. Men det er kun midlertidigt. Meget, meget midlertidigt. Vi kan stadigvæk ikke engang komme ud af atmosfæren. Vi kan ikke engang komme over skyerne endnu. Hvad kan vi være så dårlige? Flyene flyver derop, og vi kan ikke engang... Vi er ikke engang kommet ud af atmosfæren nu. Vi er på 4 millioner. God damn it, man. Det er slet ikke nok, det her. Og mange flere pets får vi her. De koster 2 millioner stykke, dem her. En guld ocelot. Også en guld ocelot. Nice. Køber vi bare alle dem, vi kan her. Vi fik en gold bat. Den er episk. Den har 14% chance. Hvis vi fik en af de andre, det ville være fuldstændig sindssygt. Det gør vi heller ikke. Det gør vi ikke. Vi kan kun åbne 12 af dem her. Så chancen for det er minimal. Sidste. Giv mig noget fedt spil. Okay, en guldbat. Det er faktisk slet ikke så dumt, fordi så slipper vi for at opgradere dem. Så merger den her. Det her, det koster 30. Okay, kan vi merge dem her? Det koster sikkert. Vi skal bruge 8 af for at merge dem. Det får vi ikke, vel? Men vi kan merge nogle flere af dem her. Nu har vi 3. Okay, vi har faktisk 4 af dem nu. Vi har 5 af dem her. 1. Vi har næsten nok til at få den bedste. Lad os prøve at se. Nu har vi 23,42 millioner et eller andet. It's fine. Lad os lige tage alle de lilla stjerner her, og så se, hvor højt op vi kommer. Vi kan godt nok næste launcher. Never mind that. Og næste os. Nice. Check this out, bros. Sådan, nu kommer vi ud i rummet, og vi er på vej til The City Planet. Okay, vi kom. Det er så meget pets, det gør det jo helt sindssygt, mand. Når vi 22,5 million. Nemt. Når vi 26,25 million. Næsten. Nemt. Det gjorde vi. Vi er så tæt på byplaneten. Det er jo crazy. Hvor mange penge får vi for det her jump? Please, giv mig. Vi er nok til at købe 3 æg mere. Alright. Gold ocelot. Nice. Gold ocelot. Nice. Det er fint nok. Gold ocelot. Nice. Det er alt sammen fint. Så har vi jo mange af dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi har 6 af dem nu. Så vi skal have 8 for at merge dem, ikke også? Alright. Alright. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Er I klar til at se mig merge? Vores gold bat. 8 styks. Here we go. Den giver 15.000. Den giver 15.000. Okay, vi skal lave nogle flere gold ocelots, så vi kan få... Oh god. Det kan være, at det viser, at det var en dårlig idé, det her. Men vi skal lige bruge alle vores penge på de sidste æg her. Please give mig en, der er federe end det her. Okay, vi fik en guldbat. Fint. Det kunne vi godt bruge. Det kunne vi rigtig godt bruge. Men vi kan merge dem her. Nice. Og det betyder, vi har... Okay, 37 millioner nu. Så nu kan vi bare blæse forbi, eller? Hvad skal vi bruge for rebirth? 3 milliarder! Hvordan skal jeg nogensinde få 3 milliarder, der spil? Lad os lige starte med at opgradere launcheren. Der. Så det er en trampolin nu. Hvad får vi for en? Jeg finder ved af nu. For vi er på vej til dig, julemand. Eller sådan noget. Vi blæser. Okay, vi kommer til at lave i hvert fald en lap her, ikke også? Vi kører videre. Vi kører videre med vores gold ocelots. Nice. Var det guld? Golden bats? Jeg har det nu. De er fede i hvert fald, ikke også? Og mange penge har vi tjent så nu. Husk, vi skal have 3 milliarder. Så alt under 100 millioner, det er fuldstændig udelukket. Vi får 10 millioner. Ingen gang. What? Hvordan skal jeg nogensinde tjene 3 milliarder? Hvor sindssygt spændende.